Velkommen til min første YouTube-video. Jeg er så spændt på at lave den her. Jeg har tænkt over det lidt tid, og jeg synes virkelig, jeg skal prøve det. Jeg kørte jo et GT3 Challenge Race i går i BMW'en, og jeg startede på pole, hvilket er super godt. Løbet var super fint. Det tog 1 time og 20 minutter. Problemet med det løb, det var jo så, at jeg fejlede fuldstændig på min fuel-strategi. Jeg tog for lidt brændstof på til at starte med, og jeg tog også for lidt brændstof på, da jeg kørte ud af pitten. Så jeg var nødt til at køre 5 omgange i safety car mode, bare for at ikke at skulle i pit igen. Det kostede førstepladsen, og det kostede også næsten andenpladsen. Men jeg har lavet den her video for at vise jer og prøve at forklare lidt, hvordan jeg gjorde, og så snakker jeg lidt bagefter, når videoen er færdig, hvem jeg er, og hvor jeg har mit simracing fra, og sådan lidt af hvert. Så jeg håber, at I vil se videoen igennem, og så håber jeg, at I vil nyde den, og så ses vi bagefter. Hej. Her der starter vi med løbet. Jeg kommer rigtig godt fra start, kommer foran ham, som ligger nummer 2, som løber siden. Han drejer ind bag mig for at få et tog. Nede i første sving er altid kaos. Det kan være rigtig lort at komme igennem første sving. Vi klarer det heldigvis. Jeg kan så se, at han bliver ramt der, og han bliver faktisk ramt 2 gange, og så der kommer en BMW. I kan se bagspejlet. Nå, videre. Jeg har ikke 100% brændstof på det her tidspunkt. Det står der godt nok op i hjørnet, men jeg har nogle af 80. Så derfor er jeg automatisk bagud, når det gælder brændstof kontra ham den anden. Nu kommer vi til den omgang, hvor jeg går i pit, omgang nummer 19, og der er jeg cirka 9 sekunder foran andenpladsen. Han vil selvfølgelig komme foran, det vil de fleste, fordi et pitstop med min brændstof, som er langt nede, tager alligevel cirka 1 minut. Så alle dem, der er 1 minut foran, der er bagud inden for det minut, de vil selvfølgelig komme foran. Jeg holder stille her, venter, og ved du hvad, vi tager den bare, og så ser vi, når jeg kommer ud igen. Her er jeg så på vej ud af pitten, og der er Mercedesen kommet langt foran. Rigtig langt foran. Og det er her, jeg igen laver den fejl. Jeg har ikke nok brændstof på til at kunne køre løbet. Og jeg er nødt til, efter nogle omgange, at gå i det, man kalder en safety car mode. Det vil sige, at jeg har ikke samme topfart, jeg har ikke samme acceleration, jeg har ikke rigtig noget at give med. Derfor kommer han rigtig langt foran mig, og det er der problemet kommer til at ligge. Jeg kommer til at vise lige om lidt, hvor langt foran han er i forhold til mig, når han kører i pit. Her er han 1 minut og 3 sekunder foran mig, og det er den her omgang, han kører i pit. Det vil sige, at allerede her har jeg ikke nogen mulighed for at kunne nå ham overhovedet. Jeg tænker, at vi lader ham lige køre ind, og så ser vi, hvor langt jeg er efter, når han kommer ud igen. Her der er han så på vej ud, og jeg ligger stadigvæk rigtig langt bag ham. Nu gasser han op, og jeg er 9 sekunder bag ham, når han kommer ud. Det er de 9 sekunder, jeg kunne have taget ham på, hvis jeg bare havde gjort det rigtigt. Men det er jo så ikke det sidste. Han laver også en fejl. Og den kommer vi til at se nu, og det er en kostelig fejl. Her på omgang 30, der misser han simpelthen sit brændstofpunkt. Han kommer ikke ind til køben, og han er nødt til at køre over. Det han glemmer her, som han husker nu, det er, at han glemmer at bremse. Han tager for meget tid. Han får tiden fra mig. Det vil sige her, der får han en drive-through med mig, som er 3,5 sekund bag ham. Det koster ham førstepladsen. Og jeg synes, for han laver nemlig endnu en fejl, desværre. Og jeg synes, vi skal se den også. Her, der kommer han kørende. Han kører i pit på den her omgang. Det er omgang 35. Jeg ligger stadig de der 3,5 bag ham. Jeg har jo vidst, at han har en drive-through, så jeg har ikke givet at presse. Det, han laver af fejl her, det er, at han kører her. Der. 78 km i timen. Han er over stregen. Det koster endnu en drive-through. Hermed sikrer jeg, og
Det havde jeg gjort alligevel, men jeg sikrer mig 100% sejren på den her, på Monza her. Problemet for ham, det er, at når han kører ud igennem her jo, så skal han igennem en gang til på næste omgang. Så han dumper faktisk helt ned på 7. pladsen, efter at have været foran og ligget nummer 2 igennem hele løbet. Her der er vi så på omgangen bagefter, hvor han jo så er nødt til at køre pit. Og den her gang, som jeg sagde før, der rammer han den. Han får det, han skal. Han kører igennem, han får ikke en ny driver, men han kommer jo desværre langt bagud. Lidt grunden til, at jeg gerne vil vise det her, det er, fordi bag ham, der sker også noget, og det er noget, jeg personligt synes er rigtig dumt. Men jeg synes lige, vi pauser den her, og så får han lige lov til at køre igennem pitten. Det kan I se. Jeg spoler bare lidt fra. Her, der kommer han ud på en 6. plads med en Lexus, der kommer helt op der. Han rører ned på 7. Hvis I lægger mærke til, så ligger han der. Han ligger og forsvarer sig. Han kommer ud fra pitten af. Han kører selvfølgelig ikke helt over. Så havde han ramt McLaren. Han ligger også lidt i en defensiv position for, at McLaren ikke skal komme ind, og så tage placeringen fra ham. Og McLaren gør det faktisk okay her. Han kører ind, tager svinget ret langt ud, og så kommer han sent ind på Apex. Den Lexus, der ligger bag ham til gengæld, tænker, okay, han åbner op. Jeg kan lige smutte igennem her, hvilket jeg jo synes er en rigtig dårlig idé i turn 1 på Monza, fordi den er så snæver, som den er. Vi har set det flere gange, både i GT World Tour, Formel 1, hvor Max Verstappen og Lewis Hamilton kørte ind i hinanden, fordi der skulle overhales. Det sker også her. Her, der ser du, at vi kan lige prøve at gå tilbage her til den her. Jeg kan se her. Jeg ved ikke, om vi kan få et bedre billede af det. Måske. Der var noget der. Der kan man se, han kommer ret langt bagfra. McLaren bremser jo selvfølgelig også lidt tidligere, fordi han kan se på sådan, der rammer han. Det synes jeg jo ikke er særlig smart. Vi kan prøve at tage det fra McLaren af. Hvor vi så tager og se, hvor langt bagfra Lexusen faktisk er. Det var ikke lige den der, det er et dårligt sted at se det fra. Der. Tag det fra pitten af. Lexusen har en god topfart, det er rigtigt, så han suger sig lige stille op, men han er alt for langt fra. Han er 0,5 sekunder fra at kunne komme forbi ham. Men alligevel så tænker han, her skal jeg igennem. Det ender ud med, at McLaren bliver ramt og mister nogle placeringer. Det var det for den videos inde i selve spillet. Jeg var mega heldig, at jeg vandt det løb, da at han fik en drive-through. Så lad være med at gøre ligesom mig. Sæt jer ind i, hvordan bilen kører med brændstof, og hvornår, og hvordan og hvorledes. Det gør det så meget nemmere. Det har jeg i hvert fald lært. Nu vil jeg lige hurtigt forklare lidt om, hvem jeg er, og hvordan jeg kom ind i simracing. Jeg kom ind, jeg har altid været glad for motorsport. Formel 1, whatever, væk. GT World Challenge, alt. Jeg ser helst noget GT3, det kan jeg bedst lide, jeg synes det er sjovt. Og derfor tænkte jeg for mange år siden, for 7 år siden, jeg skal da køre simracing. Jeg købte mit første Playsee Challenge, en foldbart sæt, som jeg så kørte med på en Thrustmaster T300. Og da det så var sådan lidt, det skal vi da gøre det bedre, så købte jeg mig mit første Simlab rig hos Sim Performance. Efter noget tid, jeg havde stadig mit T300, og jeg købte noget wheel add-on og sådan lidt til det, så solgte jeg det. Jeg blev lidt træt af det hele, så jeg solgte det igen. Nu er der så gået 7 år, og så købte jeg det igen. Dengang havde jeg 1 skærm, nu har jeg 3. Jeg købte et Simlab igen, for jeg synes det var god kvalitet. Jeg kunne godt lide at køre med det. Og denne gang har jeg så købt 3 AOC købt 32 tommer skærm, som jeg synes er super fed at køre med. Udover det, så har jeg skiftet mit Thrustmaster T300 ud med en Moza Wheelbase, Moza pedaler og et Moza Vision GS rat, som I kan se er det her.
Det synes jeg. Jeg synes, det er et rigtig godt ret. Der er nogle ting ved Moser, som jeg ikke lige er så glad for. Jeg synes, det er irriterende, det for eksempel ikke spiller sammen med SimHop sådan rigtigt, og man kan ikke rigtig få dataene frem og sådan noget. Men jeg vil stadig anbefale folk at købe et Moser-ret, hvis de virkelig gerne vil, og en Moser-base. Det var sådan lidt om mit udstyr. Jeg er også helt ny til at streame, og jeg er helt ny til at også lave YouTubes. Så jeg håber, I tager godt imod det her. Og hvis I har nogle spørgsmål eller kommentarer og råd, så hjertelig velkommen til at skrive det. Og hvis I har lyst til at se mine streams, så skal I også være velkommen til det. Jeg streamer på Twitch. Lige pt. gør jeg det faktisk rigtig meget, for jeg kunne godt tænke mig at få lavet en base af folk, som kigger med hver gang. Og det kan også godt være, at jeg streamer nogle andre ting på nogle andre tidspunkter, som iRacing eller SSC. Jeg har også været rigtig meget inden for World of Warcraft, og er det stadig lidt i det, at jeg kører for Odyssey, som er en World of Warcraft guild. Det er sådan lidt en e-sports forening med World of Warcraft, League of Legends, og nu har jeg så været med til at starte deres simracing hold op. Og lidt om simracing-holdet faktisk. Simracing-holdet, det er lavet af mig og en, der hedder Kenneth, som også nogle gange streamer og kører lidt. Han kører om rigtig meget Hypercar, og jeg er mere til GT. Og det vi prøver med det hold her, det er sådan at få lavet vores, altså komme ind i nogle simgrip løb eller alle mulige ting. Lave lidt et godt hold. Vi kunne godt tænke os at få det op at køre og få det stort, sådan så folk kendte det. Det koster selvfølgelig lidt, og det koster noget tid, og det er jeg i hvert fald, og jeg ved også Kenneth, han er klar til at investere tiden i og det. Holdets ejere, det er en, der hedder Mathias, og en, der hedder Nikolaj. Nikolaj spiller World of Warcraft. Jeg synes, I skal prøve at gå ind og se os spille World, hvis du også kan lide World of Warcraft. De kører Mythic Rating nu på det hold der. Og Mathias, han er sådan grundlæggeren af det. Og han synes, det var sgu meget sjovt at se, hvis vi skulle lave sådan en sim racing hold. Så det gjorde vi. Vores biler lige pt. Består så kun af BMW'en og så Genesis Hypercar. Der kommer nogle nye liveries til dem lige om lidt, hvor det så stadig er BMW'en. Det er så godt nok en 2026 model. Og så får vi til den nye Toyota. Så nu må vi se, hvordan det går. Men jeg håber, I vil tage godt imod mig, og tage godt imod holdet, og hvis I har spørgsmål til mig omkring holdet, så er I også mere end velkommen til at sende dem ind. Jeg vil bare sige her til slut, tak fordi I så med, og jeg håber, at I vil se med en anden gang, og så håber jeg, at I har nydt videoen. Hej.